fuck it. I'm voting on Nick Denegger. Fuck Pleasant Park. Det var en sørgelig skæbne. Han tager en hård af. Nu vil jeg høre en lyd igen. Bitte bum. Jeg skal ikke, hvad det var. Okay, okay.
Du. We got it. Oh, okay. Tøj, jeg prøver, hvad lyden er nu. Oh shit, hun kommer.
Okay, dude. Ikke dårligt. Okay, det var første gang, jeg prøvede at skyde med den. Let's get this kill! Sådan, dude. We got the VW. Or single V. Når du snakker engelsk. Baby! Sådan. Boom! And we unlocked the Dark Voyager. Dude! Mega evis, dude. Let's leave one save on. Oh, shit. Mega nice one. Ah, var det godt. Okay, nu skal vi videre med ud på nogle eventyr. Challenges. Vi mangler stadig den med bjergene, så nu skal vi bare lande på tre bjergtoppe. The three peaks. Hvad bliver den næste unlock? Og vent lige lidt. Nej, okay. Okay, og så hvis vi leveler op,
får vi også, ellers får jeg også unlock den her Dark Matter. Det bliver vi nødt til. Vi tager lige 2 minutter til lige at få frisket lidt op. Jeg sætter lige den her pause ind på 2 sekunder. Bup, bup. Hov, vi kan gøre sådan her. Ja. Yeah. Så hører vi den her sang her. Diala. Shout out til Bass Rebels på YouTube og DJ Quartz for supplying the royalty free music in the Victory Royales. GG's. Be right back. Det var sgu et vende, det der.